Så er du på den igen. Det her, det er del 3 af 3 om dansk laksefiskeri. Og i den her film, der skal vi kort lige snakke om nogle forskellige pladser, og hvordan og hvorledes man bevæger sig ad med at læse åen i forhold til at kunne få brugt alt det grej, vi snakkede om i etteren, og alle de teknikker, vi snakkede om i toeren, til rent faktisk at finde nogle laks på de her forskellige pladser, jeg viser i den her film, som er del 3. Den første klassiske standplads, jeg ligesom vil vise og fortælle en lille smule om, det er sådan et sted som herude. Her har vi sådan set åen, der kommer sådan jævnt flydende, sådan rimelig sådan lige og sådan nogle ting. Men så sker der det her, at der er en helt tydelig sådan indsnævring. Altså hvor åen går fra at have en profil til at blive markant smallere. Det betyder, at strømmen den sætter farten op. Samtidig så er der nogle af de her, jeg kalder dem purløg. Jeg ved ikke, hvad det latinske navn er, eller hvad man skal sige. Men typisk så, noget jeg har lagt mærke til, det er, at næsten altid omkring de her sådan høje, meget mørkegrønne, det ligner purløg, er der næsten altid godt til laks. Og det er der også lige her. Særligt også fordi det så er i kombination med, at åen den smaller ind, og der bliver mere kul på strømmen. Og de her steder, hvor åen smaller ind, og der bliver mere kul på strømmen, dem skal man holde øje med. Der skal man fiske grundigt. Spot nummer 2, jeg vil fortælle en lille smule om, det er faktisk sådan en sving som det her. Men faktisk så står vi lidt det forkerte sted i forhold til, hvad der vil give mening at fiske det her. Fordi sådan et stort sving som det her det hedder søndersving. Jamen sådan et stort sving som det her er besværligt og bøvlet at fiske ordentligt med flue. Og der hvor jeg vil gå hen og fiske sådan en sving som det her, det er faktisk om på den anden side af det træ her. Så først starte dernede, og så fiske egen kant, for strømmen kommer ind herudefra, og så rammer den ind i egen kant. Og så danner den en sådan dyb rende her. Der er der sådan en dyb rende inde langs egen kant, og så kommer der kanten ud. Og strømmen den vil så over at ramme modsat side på et sted længere nede. Og det er den her kant, der den kommer ud inden fra egen side, som bliver interessant for fluefiskeren. Det er klart, at hvis man er spinnefisker, kan man sagtens fiske den dybe, rolige del af svinget her. Men som fluefisker, der vil det være, hvad skal man sige, fra træet og så ud efter, der faktisk vil være interessant at fiske. Lige her, den på 11 kilo blev taget. Sådan! Ej! Den tredje plads, jeg ligesom vil fortælle en lille smule om, som er sådan et typisk sted, hvor der findes laks, og som er en nem, relativt god plads at fange laks på flue, er sådan et sted som her, hvor vi har en relativt jævn strøm i et langt stykke. Og det der så sker, det er, at så svinger åen en lille smule, og så kommer strømmen overfra, her i det her tilfælde, over fra modsat side, og så rammer den vores spring lidt længere ned. Og den her strømkant, der går over fra modsat side, over mod egen kant, den er altså utrolig giftig og holder meget ofte fisk. Samtidig er det relativt nemt for en fluefisker at fiske, fordi det er sgu ret lige til at gå til. Det er bare at kaste i en eller anden vinkel over til modsat, og så lade fluen svinge. Og herude, lige her, bliver der altså taget en del laks. Og det er en meget typisk standplads, det her med sådan en strømkant ud fra modsat eller fra egen side. Der skal man huske at holde øje og fiske fluen. En fjerde plads, jeg lige vil fremhæve, det er sådan noget som det her, hvor vi har sådan en, for det første kommer der en rund, sådan et blødt sving. Og de her bløde sving kan være rigtig gode. Nogle af de giftigste pladser, nogle af de steder, jeg fanger flest laks, det er sådan i hvad skal man sige, de her bløde sving. Det som så samtidig sker her, det er, at først så har vi et træ, som laver noget turbulens, og som giver sådan en lidt bredere profil lige bagved. Og så kommer der simpelthen sådan en knold ud her, som gør, at åen bliver meget markant, lige bestemt herude, meget smal. Og så fordi strømmen kommer over ved modsat, så bliver den presset ind, og så lige rundt om den knold der. Og så får vi altså sådan et langt stykke her, hvor der er noget turbulens ude i,
som også indikerer, at der måske ligger nogle store ting på bunden. Det er en anden ting, som også er vigtig. Måske skulle vi kalde det plads 5. Det er et sted, hvor man kan se, at der lige pludselig kommer noget turbulens, som ikke er resten af stederne. Men simpelthen her, der kommer en meget tydelig strømkant. Og på den strømkant her, der vil der altså stå laks. Så den fjerde rigtig, rigtig god plads. Hvis man kan finde steder, hvor strømmen sådan bliver tvunget en lille smule ud, så man får sådan en tydelig kant, så holder det fisk. Når man går og fisker laks her, så vil jeg lige komme med sådan hurtigt fem hurtige gode huskeregler, som er utrolig vigtige og som virkelig kan gøre det meget, meget mere effektivt at fiske laks. Den første er, det er vigtigt at observere så meget som overhovedet muligt. Når man går sådan her, så skal man ikke bare gå med skinefisk nedover. Man skal huske at observere, hver eneste gang man ser en fisk, så skal man lave sig sådan et mentalt kort op i hovedet. Og præcis hvor det er, at den her standplads var, så man ved det til en anden gang. Og det er særligt vigtigt, at hvis man har kontakt til en fisk, at man så simpelthen tager sig nogle pejlemærker. Det var lige ved det lille træ over på modsat side, eller det var lige her, hvor et eller andet, der er et indhak, og noget går ud, og sådan nogle forskellige ting. Eller når jeg står og kigger over på modsat brink, så kan jeg lige se hen over kanten af den skov der. Tag så nogle helt specifikke pejlemærker, så man ved, fordi har man en gang fået en laks til at tage på en bestemt plads, så er sandsynligheden for, at man kan gøre det igen, meget, meget stor. Nogle gange, så er tingene bare træls og irriterende. Og sådan er det. Særligt herude, når man går i vinden og sådan nogle ting der. Og så i stedet for bare at køre på og bare tons og blive mere og mere frustreret og mere sur og irriteret. Så sæt jer ned, find jeres indre labrador frem. Bare lige sæt jer ned på brinken i 5 minutter. Bare sid og kig. Lige vær her. Lige kom ned i tempo igen. Få det der stress ud, fordi vi skal ud og fiske for at hygge os og ikke for at stress. Og så garanterer jeg for, så er det tingene meget, meget nemmere lige at få fri. Og så går kastene meget, meget bedre bagefter. Det er vigtigt. Husk at holde nogle pauser en gang imellem jeres fiskeri. Lige få ro på, så fisker man bedre. Når man går her langs åen, så noget af det andet, man skal holde øje med, det er sådan nogle steder, som det I lige så i starten af det klip her, hvor der er trådt utroligt meget ned. Det tyder meget ofte på, at der er landet en fisk der. Og hvis der er landet en fisk der, så ved man, at omkring det område, der er altså en standplads, hvor fiskene de gerne tager fluen. Så hold øje med steder, hvor vegetationen er trampet meget ned, helt ud til vandkanten. Det tyder meget ofte på, at der er landet en fisk. Og jeg har landet en fisk lige der. Blandt andet. Når man har siddet i bunden, så er det vigtigt, at man lige tjekker krogen hver gang. Også selvom man ikke har siddet der ret meget. Nu her har jeg ikke siddet der ret meget, men min krog er smadret, så nu er jeg nødt til at skifte krog. Fordi man får så få chancer herude. Så krogen den skal bare spille 100% hver gang. Og når jeg fisker så dybt som jeg gør, så bruger jeg bruger en 4-5 kroge hver tur. Og det er fint nok. Det må det koste. Øj, jeg troede lige den var der. En ting som jeg virkelig er blevet opmærksom på i år, det er hvor vigtigt det er, at hvis man har noget, man er sikker på at kontakt til en laks, så er det en rigtig, rigtig god idé, hvis ikke den sidder fast, simpelthen lige at gå 3 skridt tilbage, og så lave nøjagtigt samme kast, som man lige har lavet. Men lige at vente lidt, og gerne skifte måske til en lidt mindre flue, men i hvert fald en flue i nogle andre farver. Og så simpelthen kaste igen. Det har jeg fået 2 laks på i år, og 2 gange oplevet, at den samme 2 gange ud over det oplevet, at en fisk tog min flue igen. Så 2 laks, jeg ellers ikke ville have fået, har jeg simpelthen fået ved lige træde 3 skridt tilbage, tænk over, hvor lå fluen før, sæt en ny flue på, giv den 2 minutters pause, kast igen, og bang, så sidder den. Det er meget, meget vigtigt, at man lige tænker over det. Det er klart, at hvis man har haft den på i 5 minutter, så er chancen nok ikke så stor. Men har man bare lige haft opstramningen der, så er det altså et vigtigt tricks. Jeg skal fiske til den, så er jeg nødt til at gå hen. Nøj! Der var en mere.
gør jeg lige de gode gamle tricks fra Rusland, inden man går i gang, fordi selvom jeg er fuldstændig vild og blodig og har lyst til at fiske helt vildt, så lige bruge et minut på lige at kigge på sine hænder, og bare lige komme i laksehumør, fordi du fanger ikke en laks, hvis du stresser. Så nu bruger jeg lige lidt tid på bare lige at stå og være. Så er vi klar.